Hej og velkommen til mandagens tal. Det er her, hvor vi kigger på meningsmålingerne og siger, hvordan er det gået den sidste uges tid. Og lad os gøre som altid, spring ud med en regering. En regering, der ikke har det for godt. Vi kan, hvis vi socialdemokrater, glæde os over, at de har fået vendt tilbagegangen. De er en lille smule i fremgang. Men det hjælper ikke ret meget, når både vennerne, moderaterne og venstre smider stemmer. Faktisk så er regeringen i forhold til sidste uge 0,4% lavere, på trods af, at Socialdemokratiet er i stand til at trække stemmer til sig. Den her regering har intet positivt at komme efter. Det næste udspil, der kommer, det er højst sandsynlig en pensionsreform. Det bliver rigtig, rigtig svært at komme igennem med. Vi kan alle sammen huske, at ny Nyrup han fjernede efterlønnen. Nu skal Mette Frederiksen ud i noget lignende. Og samtidig... Så er der Mr. 10% herover. Jakob Ellemann meldte i slutningen af sidste uge. Han vender tilbage 1. august, skal vi huske på. Venstre havde jo hævet Stefan Lose ind i et håb om, at man kunne stabilisere skibet, og man kunne sådan vise, at Venstre var tilbage. Man gik meget væk fra den her nye linje med at hoppe over til Mette Frederiksen, som Venstre gjorde efter valget, og prøve at sige, at Venstre har rigtig meget venstrepolitik på hylderne. Det har intet flyttet. Man Gennemsnitligt har de ligget på 10% over det sidste lange stykke tid. De har været lidt over, de har været lidt under. Men prøv at forestille dig, at for tre år siden havde du sagt, at Venstre ville ligge på 10%, så havde alle grinet af dig. Da Lykke blev gået af Jakob Ellemann, da han blev væltet ved det kup, der var Venstre omkring 20%. Der vil folk have rystet på hovedet, hvis man sagde, at Jacob Ellemann, han, han, kan måske nå at hente 15% ved næste valg. Så har folk grint og sagt, at det så dårligt, kan Venstre ikke ende med at være. Så skulle man også have et internt opgør og få smidt Inger Støjberg af, fordi hende var man heller ikke for vild med. Og nu 10%, det er toppen af, hvad man kan samle. Man kan ikke engang komme tilbage på valgresultatet, på trods af, at man sidder med regeringsmagten og en vise statsminister, der dog er sygemeldt, hvad man jo skal have lov til, Venstre, et parti, når Jakob Bildmann vender tilbage, hvis han vil tilbage og være formand, så er de nødt til at lave et eller andet oprør med Mette Frederiksen for at vise, at Venstre lever stadigvæk, ellers så har han mistet 10% også ved næste valg. Røde Blok har haft en sløj uge. De to store maskiner, ESF og Enhedslisten, går tilbage. Alternativet går frem, og det som jeg altid siger, det forstår jeg ikke. Der er nogen, der har lyst til at stemme på dem. De har ikke været ude med noget som helst. Ingen ny politik, ingen nye holdninger. Der har været noget klimadillerdaller. Det kan være, at de har skort nogle stemmer på det. Jeg har ikke set noget dækning af det i medierne. Jeg har set dem skrive rigtig meget om det på Twitter, så hvis det er det, der har trukket stemmer til, jamen, så godt for dem. Men øh, det er lidt ligesom vi kigger på, om det er det blå blok, så er det her et parti, der konstant ligger og slås med spærgrænsen, og det er bare med en stor risiko for stemmespil. De radikale, som jo er rødblå kan lidt med det ene, kan lidt med det andet. En lille tilbagegang stadigvæk over valgresultatet. Det eneste parti i Røde Blok, der ikke er over valgresultatet, det er som sagt alternativt. Men det er så også det eneste parti, der har fremgang i denne uge her. Sådan er meningsmålinger så sjove. I Blå Blok, ja, det er den sædvanlige gang blandede bolsjer, fordi der ikke er nogen styring på, hvad Blå Blok vil. Konservative. Under valgresultatet, Fuldstændig fraværende. Indtørt hører vi fra dem. Inger Støjberg fik en god tilslutning oven på sit finanslovsforslag, og så glemte hun, at man sørger med, at man også skal have noget politik til dagen efter. Hun er i tilbagegang. Hun er dog stadigvæk større end Venstre, det parti, der smed hende ud. Så øh, de 10 procent, hun samler, det kunne Venstre rigtig godt bruge. Men alligevel, få nu noget politik frem, så vælgerne kan se jer. Ja. En mand, der ikke har været ude med noget politik, men som bare kan et eller andet, det er vandopslag. Den eneste mand, som sådan er synlig, den eneste mand, som øh, har nogle holdninger, det belønner vælgerne. Han er igen det største blå parti, langt større end øh, Moderaterne og Venstre. En mand, som øh, burde være leder af Blå Blok, men det siger jeg hver evig eneste uge, så det bliver nok træt af, men øh, der er kun vandopslag, som ligesom kan sæt en eller anden linje, med mindre at Inger Støjberg kommer i tanke om, at hvis du kommer med et udspil, så må du også godt have noget mere på hylden, fordi vælgerne skal se, hvorfor vi vil stemme på jer. Og så har vi smertesbørnene i blå blok. De to små højrefløjspartier, Dansk Folkeparti, god uge sidste uge, sløj i uge i den her uge, Ny Borgerlige, sløj uge i sidste uge, god uge i den uge, de ligger og bytter vælgere. Det er der ingen fremtid i. Ny Borgerlige, jeg har sagt det før, siger det igen. De har været ude i den uge her og sige, at de der ufravillige krav på indvandrerområdet, dem fjerner vi. hvorfor skal man så stemme på jer og ikke på Liberal Alliance, hvis man kan lide en lav skat? Eller på Dansk Folkeparti, hvis man vil have en stram indvandrerpolitik? Smid nu de 1,8 procent af stemmerne ud, som I sidder og gemmer her. Læg sammen med nogle andre, og så undgå stemmespil på den blå blok, fordi det her, det bliver ikke ved med at gå. Udviklingen siden valget, jamen vi kan kun sige en ting. Regeringen, der er en vej, de er nu 20 procent under, hvor de var henne ved valget. 20 procent. Så mange vælgere har fundet et andet sted. De vælger, ja man kan jo se, blå blok, de har en svag fremgang. Rød blok har haft en stor fremgang. Det er alle Socialdemokratiets vælgere, der har hoppet derovre. Skal Blå Blok glædes over nu, noget i den uge her, på trods af, at der er så mange partier, der har tilbagegang, så er det, at de har fået øget afstand lidt til Rød Blok. Men alligevel, jeg har sagt det før, jeg siger det igen, få noget politik på bordet, det er det eneste, der virker, så ved folk, hvorfor man skal stemme på jer. Vi er på vej ind i en sommerferie, der har I jo inde på Christiansborg rigtig, rigtig meget god tid til at holde fri. Det kunne være, at man skulle bruge noget af det fritid på lige at lave nogle politiske programmer, som man lige havde noget til at lægge frem hver uge eller hver anden uge, når man nu kommer tilbage efter sommerferien. Især fra Venstre, som jo kommer tilbage med en formand i forhåbentlig topform. Han skal virkelig have noget god, solid, borgerlig, liberal politik, som han kan gå ud og svinge kæ eller takstokken med. For lige nu, der laver regeringen ikke andet end at skælde ud på hinanden, alt efter hvad for et forslag, der går igennem. Og alle de andre partier griner, mens at de stjæler stemmer fra dem. Tak fordi du så med.